Danskere flygter fra fodboldklubber og ind i fitnesscentre. Mere end 650.000 har allerede et medlemskort til et fitnesscenter. Til sammenligning er der kun halvdelen, der spiller fodbold. Har du skiftet denne her ud med det her? Det har Adrisab Guy. Han er en af dem, som er flyttet fra Grønsværen til fitnesscenteret, fordi det giver hurtigere resultater. Når dine venner kommer og siger til dig, at de kan godt se resultaterne også. Altså, der er andre, der også kan se resultaterne på ens krop. Det hjælper jo bare på motivationen. Vil du starte? Adrisab Guy foretrækker fitnesscenteret, fordi han bedre kan planlægge sin træning sammen med vennerne. Man bestemmer jo selv, hvornår man træner, og det passer lige sådan, når det passer bedst, så tager man lige ned over og træner. Og her der er det jo 24/7 åben, så der træner man lige, når man har lyst. Hos fodboldklubben B1909 i Odense har de altid haft problemer med at holde på medlemmer, når først de fylder 15 år. Derfor bruger klubben meget energi på at gøre fodbolden mere attraktiv. Det, der er væsentligt for os i første omgang, når vi er en fodboldklub, det er sørge for, at spillerne føler det attraktivt at komme herud. Det vil sige, at vi skal have nogle ordentlige banefaciliteter, vi skal have nogle dygtige trænere, og vi skal give spillerne det, man nu kan give dem i en fodboldklub. Gratis træningstøj, gode trænere og fællesskab skal fastholde spillerne i fodboldklubberne. Vi vil bare sørge for hele tiden, at det er interessant at komme til fodbold, og så håber de unge mennesker, at de vælger fodbolden frem for fitnessen, eller i hvert fald mindst gør begge dele. Adrisab Guy har ingen planer om at vende tilbage til fodbolden, men arbejder i stedet videre på resultaterne i fitnesscenteret.